Hvor er det flot, det pynt. Ja, det er simpelthen så flot. Ja, så sætter du et lys i. Det er rigtig hyggeligt. Skal de i alle sammen? Det skal I alle sammen. Simpelthen. 1, 2, 3, 4. 4 lys skal vi have i. Ej, det er så hyggeligt at sidde og pynte. Det synes jeg også. Den bliver Jeg elsker så flot. adventstiden. Men du, Ulla, hvorfor er det så lige egentlig, at vi laver den her adventskrans? Det er et godt spørgsmål, Snapper. Altså, det er jo fordi, vi glæder os til jul, og så er det for, at vi ligesom tæller ned til julen, eller tæller frem til julen. Så hver søndag i adventstiden, så tænder vi et lys. Så det er sådan en, mens vi venter på, at julen kommer, så tænder vi et lys. Så 4 lys i alt. Ja, vente og vente og vente. Ved du, hvad advent betyder? Ja, nej, men altså advent. Det er i hvert fald noget med at vente og ad for det. Det er kedeligt at vente. Det behøver det ikke at være, men advent, det betyder faktisk at komme. Ja. At komme? Ja. Er du sikker? Jeg er helt sikker. Og den, der kommer, det er Jesus, så det er Adventus Domini, det er latin og betyder Herrens kommer. Nu skal jeg have en hånd her. Ja, altså når det lyder så flot med latin og det hele, så må det jo være rigtigt. Sådan der. Så det betyder, at vi venter på, adventstiden, der venter vi på at fejre Jesu fødselsdag. Nå ja, det var det. Og så glæder vi os og kan... Må ikke vi glæder os? Ja, og pynter op og gør klar. Ja, og i kirken, der tænder vi adventskrans blandt andet. Hvad gør du for at forberede dig til julen? Jeg pynter op over alt derhjemme. Gør du det? Og det gør jeg rigtig meget. Og ved du hvad? Nej. Så bager jeg småkager og laver marcipan. Gør du det? Jeg er altså ikke vild med marcipan. Nå, men så er der jo mere til mig. Men jeg kan godt lide kager. Så spiser du mange kager så? Kan du godt vente til jul med at spise dem? Ja, vente til jul? I gamle dage, der brugte man faktisk adventstiden til at faste. Der spiste man ikke ret meget. Ja, fordi det var en måde, hvor så lod man være at spise så meget, så man kunne koncentrere sig om det, der var vigtigt. Og tænke på, hvad julen egentlig handler om, at vi skal være gode ved hinanden, og vi skal glæde os til at fejre Jesu fødselsdag. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok, men altså, betyder det så, at jeg slet ikke må spise noget marcipan og nogle småkager inden jul? Jo, du må gerne spise nogen. Du skal bare ikke spise det hele på én gang. Nogle gange så er det godt, at man kan lære at vente, så man kan glæde sig. Skal du lige hjælpe med at få det her? Ja, det vil jeg gerne hjælpe med. Jo, altså ja, selvfølgelig med at glæde sig. Men der er jo lang tid at vente. Ja, det kan det godt være. Men det er godt, fordi så bliver glæden dobbelt så stor, hvis man venter. Så det kender du udtrykket forventningens glæde? Ja, jeg tænkte nok, du ville sige det. For det siger I voksne altid, når der er noget, man glæder sig rigtig, rigtig meget til. Forventningsglæde, ja. Sådan for, at man skal forstå, at det gør ikke noget, man skal vente lidt. Ja, det er heller ikke. Nogle gange så siger man, at forventningsglæde er den største. Det er måske ikke altid rigtigt. Men ved du, det er lidt sjovt. Nu skal vi høre, fordi jeg har faktisk, kan du huske, Fætter Topper, han kan jo godt lide at rejse rundt og så optage noget med video. Ja. Og jeg har faktisk fået en videohilsen fra ham, hvor han har undersøgt netop forventningens glæde. Er det rigtigt? Og skal vi ikke se den sammen? Nu? Jo, kan vi se den nu? Ja, det synes jeg. Lige nu? Vi gør os færdige her. Ja, lad os se den nu. Ja. Er jeg på nu? Er du klar? Hej, Snapper og Ulla. Prøv lige at se, hvad jeg har fået. Det hænger lige her på mit værelse. En pakkekalender med 24 dejlige raregaver til mig. Ja, min mor siger, at jeg kun må pakke én gave op om dagen, og så skal jeg vente helt til næste dag, før jeg må pakke den næste op. Ej, altså, jeg har bare sådan lyst til at pakke alle de pakker op lige nu. Jeg er lige ved at eksplodere. Ej, kender du det, Snapper? De voksne siger, at børn, de har godt af at vente. Og at det handler om forventningens glæde. Men jeg forstår det altså ikke. Så nu vil jeg gå ud og finde ud af, om forventningens glæde rigtig findes. Eller om det er bare noget pjat, som de voksne har fundet på.
Jeg tror forventningsglæde, det er sådan noget, at man forventer, altså man glæder sig til noget, og så forventer man, at man kan få det og sådan. Det er, når man glæder sig rigtig meget til juleaften. Og nogle gange, når jeg glæder mig så meget, så har jeg svært ved at sove dagen før juleaften. Aften, inden jeg ligger deroppe i min seng, er det bare, jeg føler det allerførst, så når man lige bliver lagt ud, så er det bare, jeg glæder mig. Jeg kan bare ikke falde for det. Jeg kan ikke. Og så ligger jeg bare og siger mig til mig, prøv at tænke, hvad tror du får af gave, og hvad nu hvis du får det, og hvad får du det, hvad vil du så gøre? Så ligger jeg bare sådan og tænker, og så synes jeg faktisk, måske det bliver nemmere at falde i søvn og gå hurtigere. Altså, er det ikke ren børnemishandling? Nej, det er det bedste, fordi så glæder man sig i meget længere tid. I stedet for det hurtigt overstået, så kan man glæde sig hele december måned og gå og være glad. Du, Asbjørn, hvordan føles det egentlig at vente på noget, som man rigtig glæder sig til? Jeg kan godt lide det, men der er nogen, der har svært ved det. Lukas? Hvad? Ja, er du god til at vente? Ikke sådan rigtig meget. Det er altså heller ikke. Så når jeg skal vente, så smider min mor mig ud af lege. Fordi jeg synes, det er kedeligt bare at stå og vente på. Hvor jeg kender det altså. Ja, jeg synes, at det føles okay godt, fordi at vi sådan, så har man noget at vente på, og så bliver det bare endnu bedre, når det sker. Og hvis man gør det før, så får man bare sådan en dårlig fornemmelse i maven, fordi så har man ikke noget på det tidspunkt, hvor det rigtig skal ske. Og hvordan føles det, når man virkelig glæder sig til noget? Man bliver helt varm nede i maven, og man kan bare overhovedet ikke vente. For at få tiden til at gå lidt hurtigere, så når vi er nede ved vores farmor og farfar, eller mor og morfar, så går vi sådan lange ture, eller leger dem steder, vi er med dem, vi er, og vores onkler kommer, og så kommer der bare flere og flere, vi spiller spil, og så hygger vi os bare for sådan tiden, så man ikke kommer til at sådan sidde og vente og bare sige, eller sådan, tiden går, så sidder man ikke bare og kigger på uret hele tiden. Får du pakkekalender? Ja, det gør jeg. Hver advent, så får vi en gave der om søndagen, og så får vi også sådan en helt til juleaften, sådan en kalender på en måde, hvor der er nogle gange chokolade inde i. Ja, jeg har en julesok, og hver gang jeg vågner om morgenen, så skynder jeg mig bare ned og pakker den op. Men hvis jeg havde en pakkekalender, så tror jeg måske den første, der vil jeg tage 24, fordi jeg tror, det er den med størst. Og så ellers må jeg måske bare spise alle på en gang, hvis jeg virkelig ikke kunne vente. Har du prøvet at spise dem alle sammen på en gang? Ja, da jeg var lille, tror jeg var 2 år. Kære Ulla og Snapper, det var alt for denne gang. Glædelig ventetid og pebernødder, og nu er der heldigvis ikke så lang tid til jul, som der har været. Hej, hvor var det var godt. flot. Ja, vi må sige tak. Ja, vi må sige tak til Topper næste gang, vi ser om. Det må vi bestemt. Men altså, hvorfor tror du egentlig, det hedder forventningens glæde, Ulla? Jeg tror, det er, fordi vi glæder os til noget, så det er forventningens glæde. Vi glæder os til noget, der skal ske i fremtiden allerede nu. Ja, jeg tænker bare, fordi nogle gange, når man glæder sig, ikke? Så kan man næsten få helt ondt i maven, og så er man da ikke altid så glad. Nej, og det kan være rigtig svært at vente. Det kan jeg også godt huske tilbage fra, da jeg var barn. Der måtte man faktisk ikke se juletræet før juleaften. Nå, det var gemt inde bag en dør. Så gjorde jeg bare det, at så stod jeg tidligt op, og så listede jeg mig ind, og så lagde jeg mig, så jeg kiggede ind under døren, og så kunne jeg sådan lige se noget af det her kæmpe juletræ. Så det hjalp lidt på du er så fræk, da du var barn, og du gjorde det. Ja, men så var det alligevel næsten dobbelt så godt, da så endelig dørene gik op, og vi så det rigtige juletræ i juleaften. Så hvor lysene var tændt, og der var gaver under træet. Og så dansede vi rundt juletræet. Men hvad var så bedst? At glæde sig? Eller selve det, man glæder sig til? Jeg tænker, det hænger sammen. Man kan ikke skille det fra hinanden. Man kan faktisk tale om, at man kan ikke glæde sig for meget. Så det er dobbelt så godt. Man glæder sig både før og under og efter. Ved du hvad? Det har simpelthen været så hyggeligt at være her i dag. Og pynte adventskrans sammen med dig.
Det synes jeg også. Og nu er det jo den første søndag i advent, ikke? Ja. Og så tænkte jeg på, skal vi ikke mødes igen, når det er den anden søndag i advent? Det synes jeg er en god idé. Og jeg tænker, vi skal tænde faktisk lyset måske. Ja, det skal vi da. Det er da rigtigt, det er da lige det, vi skal. Ja. Og det er kun det ene lys. Det er kun det ene lys. Det andet må du vente med. Så skal vi hænge det op nu, synes du? Ja. Kan vi så klippe lidt julepynt bagefter? Nu? Her i dag? Ja. Nej, det må du vente med til næste søndag. Det venter vi. Det må du glæde dig til. Ja, Okay. det venter jeg så på. Nu hænger jeg lige den her op. Og glæder mig til det. Det må du gøre. Øj. Så hænger den godt nu, hvor flot. Sådan der. Så skal jeg lige have tændt den. Så er der faktisk en salme, man kan synge. Jeg ved ikke, om hedder det første lys er ordet talt af Gud. La ba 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 bam bam. La dam ba dam ba dam ba dam ba dam. Vi ses igen næste søndag til anden søndag i advent.